Din nye brændeovn er en effektiv varmekilde og er udviklet til at brænde rent og smukt. Senere vil du kunne vælge netop din type brændeovn og se, hvordan der skal tændes op i den. Men først vil vi forklare lidt om grundprincipperne for optænding. Det tager cirka 2 minutter. Din brændeovn og din skorsten er et system, som er afhængig af hinanden for at fungere på en god måde. Den vigtigste del i dette system er din skorsten, eftersom den fungerer som en motor, når du fyrer i din brændeovn. For at kunne gøre det, skal skorstenen varmes op, hvilket så skaber tilstrækkeligt træk, således at ilden i brændeovnen hele tiden får ilt. Der er forskel på, hvor let skorstenstrækket opstår i forskellige skorstenstyper. En stålskorsten varmes for eksempel hurtigere op end en muret skorsten. Hvis skorstenen ikke er tilstrækkeligt opvarmet, kan det bevirke, at optændingsilden svækkes eller går ud, og at brændeovnens glasflader soder til. Derfor er optændingsfasen, det vil sige opvarmning af skorstenen, ekstra vigtig, og hvor lang tid den tager, beror på omstændighederne. Husk, at skorstenen skal være inspiceret af din skorstensfejer, inden du må tænde op i brændeovnen. I den trykte optændingsvejledning kan du læse mere om, hvilke krav der stilles til skorstenen. Hvis brændeovnen ikke brænder ordentligt, skyldes det i de fleste tilfælde, at skorstenen ikke opfylder de krav, der stilles. En anden vigtig detalje er brændet, som skal være tilstrækkeligt tørt. Man plejer at sige, at brændet maksimalt må indeholde 20% vand. En forudsætning for tilstrækkeligt tørt brænde er, at det opbevares under de rette forhold og for eksempel aldrig lægges direkte på jorden under en præsending. Opbevaringen skal foregå frit under tag med god udluftning. Hvis du køber brænde, skal du forsikre dig om, at det har været opbevaret korrekt. Det kløvede brænde skal opbevares mindst et sommerhalvår, men gerne længere. Opbevar brændet ved stuetemperatur i mindst et døgn, før der skal fyres med det. Hvis det bobler og syder i enderne på det brændende træstykke, er det et tegn på, at brændet er for fugtigt. Et andet tegn er, at brændeovnen soder og at røgen fra skorstenen er sort. Ved fuldstændig forbrænding skal man kunne se sitrende luft fra skorstenen. I den trykte optændingsvejledning findes der tip til, hvordan du kan kontrollere dit brændes fugtindhold. Du får nu mulighed for at vælge din brændeovnstype, så du kan få en nøjagtig beskrivelse af, hvordan du bedst tænder op. God fornøjelse!